Der er ingen trapper op til døren. Det er derfor ånden skal tage afsted. Jesus han går ind i lyset. Skriv dig efter. Tag mig derind. Jeg går ind i lyset. Der er sådan nogle lys i omstød. Det er sådan en herlighed omstød. Det er sådan varme omstød. Det er som om jeg ser mig selv fra Guds perspektiv. Han ser mig ikke som et lille syndigt menneske. Han ser mig som en stor krig. Jeg har et stort sværd i min hånd. Han siger, krigen, gå tilbage. Kæmp min kamp. Jeg vil være med alle dage til verden til. Gå. Du er min kriger. Du er min forkæmper. Gå foran. Og jeg siger til dig, du kan tage Danmark som et bid brød. Jeg siger til dig, det er svært at have det på. Kan tage hvad, du sætter dig for. Mor, er det godt, at det her det er vildt blå? Så du dit navn i altså? Der er nogen, som der skal prøve at vinde den her på hovedet. Det var dit navn. Det er jeg nok nu. Det var ikke mit navn. Vi skal til. Og da jeg så var det mit navn. Og da du så, var det dit navn. Du har svært. Du har ordet, som kan tage det her ind. Gud siger, men jeg kigger efter en. Jeg leder efter en. En person, som er helhjertet med mig. Og så kommer jeg og viser, hvor stor jeg er gennem dig. Så du dit navn? Dit navn er i min. Du har fået mit ord, min autoritet, mit sværd. Kæmp for mig. Du kan åbne døren. Jeg har to, men Marie skal åbne døren. Det kan slet ikke. Jeg har altid fået til at være på. Hvor vil du gerne holde fast?
dumbest question I'll probably ask Nok det dummeste spørgsmål, jeg vil stille her, is, er, did you meet with God tonight? mødtes I med Gud i aften? I mean, it's like a stupid question. Jeg mener, det er ikke sådan et dumt spørgsmål, ikke? Because I think all of us have. For jeg tror, at alle I har. think there's so much glory in here right now. Der er så meget herlighed herinde nu. You're probably going to have a hard time standing up I har det nok svært med at rejse jer. or trying to walk around. Eller prøve at gå rundt. And you're going to find, even tomorrow, Og I vil finde jer selv i morgen. things that bothered you. Så ting, der generede jer. It's like they're not going to affect you that way. De vil bare ikke påvirke jer på den måde. Because just the feeling you got right now Det er Guds følelse of His presence. I mean, feel just a little bit of peace. Maybe a whole lot of peace. Come on, peace is tangible, it's Fred er substance. noget, som er håndgribeligt. It's God. Det er Gud. I feel maybe we should just take a few minutes Jeg har som om, and vi bare skulle tage nogle have maybe hear from 2 or 3 of you tonight og så bare høre fra 2-3 stykker her. what you feel God did for you tonight. Hvad I føler, at Gud har gjort for jer her i aften. How He touched you. Hvordan han har berørt jer. Maybe you got a different perspective on life. Måske har I fået et andet perspektiv på Maybe livet. a different perspective on church. Et andet syn på kirke måske. God spoke to you concerning some Måske tæt til jer issues in your heart, nogle af jeres hjertesager. some answers you needed, Nogle svar, I har brug for. what, just, Hvad som helst. I know He's impacted our life. Jeg ved, at han har berørt vores liv. This is a history-making night. En historie, en aften, In der this skal nation. i den her nation. We have pioneered something Vi har pioneret for the rest of the church to enter into. for resten af kirken. Så den går ind i. So, you know, Så, here's the microphone. så her er mikrofonen. So if you have something you'd like to share, Så hvis I har noget, I gerne vil dele, you don't have to share it standing up. I behøver Lay ikke down dele, here. mens I står, og gerne ligge ned. But just a little testimony time Men lad os bare få nogle as vidnesbyrd. you kind of are in the afterglow Som her i efterskæret of the glory. af Okay. I don't know how far this microphone cord reaches, but jeg ved ikke, hvor langt den her, den rækker. bring the microphone to you, Ellers så kommer mikrofonen til possibly. højst. So good, wave your hand. Bare løft din hånd. How did Hvis this man night har impact your life? vidnesbyrd. You're also so filled up that Jeg tror, at I også er fyldt af you're at that stage of det her stadie. drunkenness where there's no longer too much you can say. Fuldstændig, hvor der ikke er så meget, I kan You sige. know what I'm talking about? You get to this stage where Leave the fireballs ready. is it the fireball? I can come to you. Jeg ved ikke, jeg har bare været med så svært i aften. Og han er bare gennemstået med sit lys og sin fred, sin herlighed. Det er helt vildt. Livet er der bare ikke nogen problemer, der er ikke nogen frustrationer, der er ikke nogen problemer overhovedet. Der er bare lys. Der er bare frihed. Fuldstændig. Der er bare et sted, hvor jeg er fuldstændig tryg. Det er så. Der er ikke nogen bekymringer om, hvad der skal ske i morgen. Hvor er det, hvor jeg har det angst? Jeg er løs fuldstændig. Raise your hand if you have. Bare række sådan op, hvis der er nogen, der har noget. Ja.
Og hans nærvær der var så stærkt. Og hans fred lov over alt forstand. Og det mærker bare sådan, at der var sådan, så var et vand her over hele hullet. Og man lå bare i det vand der, og det var Guds nærvær, der var så stærkt. Og så lige pludselig, så det var fuldstændig fyldt med glæde. Og det var bare ikke. Og man kan ikke holde det tilbage. More Lord. That was the testimony. That was a good testimony. That says it all right there. Now, I got hammered by an angel tonight. Does anyone else feel that? Was it that it was a plastic hammer who said Simon? I think it was. Yeah, it comes back to you, it does. You have stolen that hammer lots of times, now you got it back. Også da jeg lå på gulvet og bare nåede Guds nærvær, og da Henrik så fortalte sit vidnesbyrd, så jeg også ind i den her der, og så Jesus, der bare så og vinkede. Men da jeg trådte ind ad døren, der så jeg mig selv som 4 år gammel. Og jeg så bare det her glade, totalt frie barn, der bare spurtede hen til Gud. Fordi at Gud bare stod som den her glade far og bare sagde, kom her. Kom herop på mit skød. Og jeg kravlede bare på hans skød, og så begyndte jeg bare at græde. Fordi at det var bare en frihed, at hos Gud det er sådan, han ser mig. Han ser mig ikke som den her kvinde, der skal præstere noget. Han ser mig ikke som en eller anden skoleelev, som har brug for noget mere disciplin. Han ser mig som sit barn, som han bare ønsker at besigne og være totalt frit. Og så kender jeg godt det, når en stor hånd og en lille hånd, det lægges oven på hinanden. Så jeg bare, at jeg bare gav Gud en high five. Og så, da vi havde gjort det, der viste Gud mig mit navn. Og jeg kunne ikke forstå, at det var mit navn, men han sagde bare, Camilla, det er dit navn, det har jeg haft i det var stærkt. Sometimes it's hard to come up with words to explain what happened. Nogle gange er det svært at finde ord for, hvad der er sket. What God has done. For hvad Gud han har gjort. It's like He takes us beyond human reason. Gud han er over menneskelig forstand. And we just don't have the right words to explain it. Og vi har bare ikke de rigtige ord til at forklare det. But we know our lives have been impacted. Men vi kan That right? Nobody feel that way, you know? Påvirket. Jeg stod Jesus, han sad under et træ, og ved hans fødder, der sad vi alle sammen til ham. I think you all know the story of Todd Bentley. Jeg tror, jeg alle kender Todd Bentleys historie. He was a young man that had a lot of 8 years ago. Han var en ung mand, der He had a lot of problems in his life. Han havde en masse problemer i hans liv. And then he gave his heart to the Lord. Og så gav han sit hjerte til Gud. And then he spent 3 or 4 days Og så tilbragte han 3 eller 4 dage, where he was just doing what you're doing. hvor han bare gjorde det, I gjorde.
3 months? 3 måneder. And how many hours a day was it? 4 to 12 hours. 4 to 12 hours a day. 4 til 12 timer om dagen. He just lay before the Lord. Så lå han bare foran Gud. And you know, now he's one of the most anointed men on this planet. Og nu er han en af de mest salvede mennesker her på jorden. He didn't go to Bible college. Han gik ikke på bibelskole. He didn't fast for 40 days. Han fastede i 40 dage. He just lay before the Lord. Han lå bare i Guds nærvær. And after that amount of time, Og efter den he got up, tid, så rejste han moving sig in op tremendous power. og bevægede sig i den her kæmpe kraft. But what's greater than that Men hvad der er spændende, is he has a heart to impart that er, at han har and equip others et ønske om at udruste to andre move in that anointing. for at bevæge sig i den salvelse også. Where did he find it? Men hvor finder du On the floor på gulvet? with a CD playing. Med den her CD, der spiller Just der, laying before the Lord. og du bare ligger ved. Just saying, I surrender, Og Jesus. siger, jeg er I overgivet. don't want anything right now. Jeg vil ikke have andet lige nu. I just want you. Jeg vil bare have dig. And so I think if we Så jeg tror, hvis vi continue to do this, fortsætter med at gøre det her, find time every day finder tid hver dag, just to soak in His bare til presence, at blive gennemledet af hans nærvær, it'll change our lives så vil det ændre vores liv. and we'll be empowered. Og det vil blive kraftfuldt. Yeah. Well, I just don't know where to go from here. Jeg ved ikke lige, hvor vi skal So hen herfra. I look at the man with the plans Så jeg ser på manden med planen, and see what he wants to do. og ser, hvad han vil gøre. På en eller anden måde, så det jeg oplevede, det var, at jeg så bare hele tiden den her dør stå åben. Fordi jeg vidste, at jeg skulle have mikrofonen på et tidspunkt. Og nu, Jesus han stod bare i den her dør og ventede på, at jeg skulle få mikrofonen. Og så talte han om fred og glæde. Og nogle gange, så kunne man kunne godt have følt et pres ellers. Hvor jeg skal have mikrofonen. Men det følte jeg bare slet ikke. Jeg følte bare som om Jesus han stod og ventede på mig og var klar. Når du får mikrofonen, så er jeg klar. Er du klar? Nej. Jeg var jo ikke klar, fordi jeg vidste ikke noget. Men jeg nåede jo at forberede mig på, hvad er det, der sker derinde. Og Todd Bentley, han fortalte mig om, hvad der sker derinde. Ulrik, han har fortalt mig om, hvad der sker derinde. Johannes, han har fortalt mig om, hvad der sker derinde. Og det lå jeg at tænke på. Og jeg forestillede mig, at jeg skulle have et eller andet, alt det, som jeg nu har lært, men det var bare ikke det, der skete. Og jeg tror, det er vigtigt, at vi ved, at vores navn, det er i Guds hånd. Dit navn er i Guds hånd. Han har skrevet dit navn i hans hånd. Jeg ved ikke, om der ikke stod Camilla i hans hånd. Hvad stod der den navn? Eller var det bare nogle andre slags bogstaver, eller? Jeg var 4 år gammel. Okay. Men forstår du, at dit navn er skrevet i hans hånd? Og alt det hænger sig dit. Kan I huske den fortabte søn? Så det var egentlig storebroren, der var mest fortabt hende. For han gik hjemme i al herlighed, og havde alt sammen. Og han er bare ikke færdig det. Og det der, vi er, vi har alt. Vi har lavet vores navn stående i hans hånd. Så vi kan gøre det. Det blev bare så stærkt for mig. Han har udrustet os med alt. Ja, hvis jeg kan rette det også med en kring. Jeg tror, vi skal stoppe. Og ikke fordi I skal stoppe med at gøre det her. Og det er måske ikke os, der skal stoppe med at gøre det. Det kan godt være, at vi skal gøre det nogle andre gange. Har I lyst til at gøre det nogle andre gange? Ja. Så tror jeg, at vi bare skal sætte det i kalenderen, vores lille kalender. Og så skal vi bare gøre det. Så skal vi bare søge Jesus. Og der er noget i at gøre det sammen, tror jeg. Han tager os nogle steder sammen.
mellem 3 og 4 om natten. Det er for et tidspunkt. Og jeg gør også det. Ja, det gør jeg. Jeg vil lige bede. Far, jeg takker dig, fordi at du elsker os. Far, jeg takker dig, fordi at